Jeg har glædet mig rigtig meget til at fortælle om mit besøg på St. Peter's College i Adelaide her i Australien. St. Peter's College er en kæmpe stor skole udelukkende for drenge, og det er slet ikke ualmindeligt her i Australien, eftersom at langt de fleste skoler de faktisk er opdelt i pigeskoler og drengeskoler. Når det så er sagt, så har St. Peter College også en afdeling for elever, der kan bo på skolen, altså en slags kostskole, men langt de fleste elever, de er dagselever, altså de bor i nærheden af skolen. Det er en privat skole, og det er en meget, meget velhavende skole, så man kan sige, at det er en skole, der har rigtig gode muligheder og rigtig mange ressourcer til at gøre nye tiltag. Ikke desto mindre, så var St. Peter's College en af de skoler, der var med helt fra starten, da man begyndte at arbejde med at implementere positiv psykologi på skoleområdet. Australien er jo det land, hvor man kan sige, at vi har skoler, der har været med helt fra starten i længst tid, og hvor vi altså efterhånden kan se tilbage på 10 års implementering af positiv psykologi, og hvor vi udefra kan komme og følge den rejse og se den meget forskning, der er lavet på baggrund af de erfaringer, der så er gjort på blandt andet St. Peter's College. Matthew White, som nu er på Universitetet i Adelaide, han var siden 2011 leder af afdelingen for Wellbeing og Positive Education på St. Peter's College. Og det, der ligger i implementeringen af Positive Education, det er jo altså en måde at drive skole på. Det er at gøre hele det her trivselsområde, det at have den styrkebaserede tilgang til eleverne, gør det til udgangspunktet for den dannelsesrejse, som eleverne er på, når de går i skole. Altså, der er et enormt fokus på dannelsesaspektet, når vi arbejder med Positive Education, og det er jo ikke mindst på baggrund af den måde, som de 24 karakterstyrker via styrkerne er blevet til på, i og med, at der også ligger et almindeligt dannende perspektiv i at arbejde styrkebaseret. Ser vi nærmere på, hvad det så egentlig er, de gør på St. Peter's College, så kan man formulere det sådan at sige, at de har faktisk en meget, meget velbeskrevet strategi for arbejdet med trivsel. De benytter sig af 7 forskningsdokumenterede og forskningsbaserede programmer til at arbejde med, helt konkret arbejde med elevernes trivsel. Og eleverne kan starte i førskolen, altså helt fra de er en 3-4 år på St. Peter's College, og så har de så selve skoleafdelingen, som jo her i Australien er til og med det 12. skoleår. Og som sagt, så har de altså en meget velbeskrevet strategi for implementering af arbejde med trivsel, hvor man altså har dedikeret timer i skoleskemaet til at arbejde med de her trivselsprogrammer. Hvordan det så bliver til positive education? Jamen det har noget at gøre med, at man ser den her tilgang som en kultur på skolen. Altså hvor at det her trivselsarbejde, det er noget, der gennemsyrer al den undervisning, der finder sted på skolen. Det vil sige, at man har altså over 65 lærere, der er uddannet i at arbejde med trivsel og implementere det i deres daglige undervisning i klasseværelset. Og det er jo sådan set det, der gør forskellen, når vi egentlig ser på de erfaringer, vi har fra at have arbejdet med enkeltstående trivselsindsatser, hvor man i en kortere eller en længere periode arbejder med trivsel i en enkelt klasse på en skole, til at man egentlig gør det til en del af ens skoles kultur og identitet, og ser den ressourcebaserede tilgang som en pædagogisk tilgang til arbejdet med læring. Og det er altså det, man nu har efterhånden de her 8-10 års erfaring med at gøre på en del skoler i Australien. Det er sådan, at rigtig mange skoler begynder den her rejse med at udvikle deres struktur for arbejde med trivsel, deres egne læseplaner for, hvad er det for nogle programmer, hvad er det for nogle tiltag, hvad er det for nogle interventioner, der vil passe ind i den måde, de driver skole på. Men udgangspunktet må være og bør altid være, at de programmer, der benyttes, det er forskningsbaserede programmer, som altså er godkendte programmer, hvor vi rent faktisk ved,
ved, hvad det er, vi gør, hvordan det virker og på hvem det virker. Og så det helt centrale i også at uddanne det samlede personale på skolen, altså lærere og pædagoger, og meget, meget vigtigt her, ledelsen. Der er slet ingen tvivl om, både da jeg talte med Matthew White, og da jeg også besøgte St. Peter's College, at det, der er afgørende for, at sådan en trivselsstrategi, den rent faktisk kan gennemføres og blive til positive education, altså en helt tilgang, en måde at drive skole på, det kræver, at der er opbakning fra ledelsen, og at ledelsen således også har deltaget i den uddannelsesproces og den uddannelsesrejse, som lærere og pædagoger de er på. Så der er ingen tvivl om, at vi kan hente rigtig meget inspiration fra nogle af de her skoler, der har været i gang længe. Jeg har fornøjelsen af at skal besøge endnu flere skoler, både nogle af de store, velhavende privatskoler som Knox Grammar School, Ravenswood School for Girls i Sydney, Geelong Grammar School her lidt uden for Melbourne, men jeg skal også besøge en hel del statsskoler, både indskolinger og udskolinger, der ikke på samme måde er finansieret, som de private skoler er. Så det ser jeg frem til, og jeg glæder mig rigtig meget til at dele mine oplevelser med jer. Tak fordi I kiggede med.